ret vildt. Altså, jeg var godt overrasket. Det var jo dejligt. Det var let. Det var ligesom at cykle med af, faktisk. Vi har i dagens anledning, der har jeg inviteret Jette med. Hej. Og jeg har også inviteret Benny med. Hej. Fordi vi skal nu vise jer lidt omkring vores nye cykler, og hvordan det her det fungerer. Så det er eksperterne, der er taget med i dag. Så men først skal vi lige se, hvordan Jette hun får en cykel op fra cykelkælderen på Støttercenter Frederikshavn. Det har der været mange spekulationer om, hvordan det foregår, men det kan Jette vise nu. Så Jette, du sætter i gang. Det gik hurtigt. Det var ret vildt. Altså, jeg var godt overrasket. Altså, man kan jo også åbne den her og sætte ned, så sådan nogle cykelmyg som mig. Og Benny, du må jo gerne assistere, hvis det er. Det kan jeg godt selv. Så går du har foden op, Jette. Godt. Det er en dørcykel, og det er en cykel. Og selv den der foran den holder altså selv på 5 dør og frem. Og guderne skal videre med farten af den dør stå. Hold op, den vejer ikke mange tid. Det ser fantastisk ud, Jette. Hvad synes I om de numse? Den ser også god. Den bliver fastende, det her. Så vi bliver rigtig gode til at cykle op. Jette, hvor svært var det egentlig på en skala fra 0 til 10, som nok dernede fra? Halvanden. Okay. Men nu er 10 det faktisk det nemmeste. Nå, så er den 8,5. 8,5. Det er flot. Ja, det var nemt. Hvad siger du, Benny? Er det til at finde ud af? Det er simpelthen. Når Jette kan, så er jeg rolig, så kan jeg resten også. Ja. Så skal vi se, hvordan man får den ned igen. Det er fandme godt gjort, vi skal arbejde. Den er nærmest så let, men bliver nødt til at holde på håndbremsen her. Den ruller helt af sig selv, Jette. Ja. Det er næsten nemt og svært. Nej. Det var lige godt nok, Jette. Er det god eller hvad? Du er mere end bare god. Benny, du er lige min mand. Vi parkerer lige her. Fordi der er jo en grund til, at vi har købt nogle cykler til Center for Handicap og Psykiatri. Og Benny, hvad er det nu? Kan du sige lidt mere om det? Hvad er det går ud på? Det er ligesom at cykle med af, faktisk. Jamen, det er da meget lettere. Det er jo, at vi som udgangspunkt bruger cyklerne inden for bygrænsen. Så og med den cykel her, der er der jo tale om en Rolls Royce model, hvorhen at man tramper jo ikke specielt hårdt. Altså man tager de fleste biler faktisk den tid, som det tager at cykle rundt ind i byen, man faktisk tror, man kommer hurtigere frem, end hvis du var i en flødebil til et småbesøg. Ja. 7 gear. Ja. Vi vil sådan på sådan der. Bedste på en nyopmanér. Ja, sådan på ledergruppens vegne i socialpsykiatrien og misbrugsbehandlingen, der vil vi gerne sige velkommen til jer. Vi glæder os. Ja, til på fredag, og vi glæder os. Vi glæder os til Det er godt. Ja. Og vi skal cykle, vi skal slå en streg i sandet, og vi skal have lidt at spise. Og allerede nu så tager vi forsmag på det får godt hjemme siden af. Tak. Det er min. Godt. Så nu så siger vi god appetit. Vi ses på fredag. Det bliver hyggeligt. Vi glæder os. Skål. Skål. Jamen. Jump back!